Sådan. Start recording. Goddag. Hello everybody. Velkommen til min første episode herindefra. Og nu skal vi til at spille den her server. Det er en god server. Så er vi her og prøver på det her parkour noget. Men det er ikke det går ud på. For det går ud på starter om 5, 4, 3, 2, 1. Game mode 1! Se. Jeg tror, at nogen af jer kan genkende det her. Man har en pil, og så prøver på at nakke de andre. Ej. Det er det går ud på. Ja, det er nogenlunde det går ud på. Hey, kom her, lille basser. Yes, jeg fik ham. Nej, jeg skulle til at nakke ham. Nak. Lækkert. Snak. Nej! Hvis jeg ikke var død lige der, så ville jeg have overlevet. Shit, man. Shit. Jeg burde nok først på lige nu. Shit. Bum. Nej, for satan, man. Nu vinder jeg det her shit. Nej. Shit, man. Nu vinder jeg det her shit. Og så mister jeg shit i bukserne. Nej. Okay, så det her, det fortsætter uden problemer nu. Nej, jeg var så tæt på. Og hvis ikke har fået 2 kills. Jeg er meget tæt på at få 3, men han har kun fået 2. Ja, jeg fik ham. Nej, jeg fik ham. Sådan, mand. Og hvis ikke 5 kills. Ja, det går fremad. Nej, din lille lort. Nej. Dammit. Sådan, mand. Nej, det var alt for meget kraft, der var på. Appelsin juice. 8 kills. Nej, jeg var så tæt på at nyde det der. Sådan. Nej, jeg var så tæt på. Nej. For en gang skal jeg være så tæt på. Nej, for satan. Dammit. Agayo. Hey, man. Det var jo unfair, du var tommer. Hold da kæft, man. Ham der fører 20 point. Jeg burde virkelig skærpe mig. Nej, 21 point. Jeg fik ikke nakket ham, men ja, ham der får nakket. Nej. Jeg slår bare løs. 21 kills og det kan jeg godt forstå, hvorfor han har fået, fordi han er så pro. Business. Oh yeah. Nej! Fordømt! Appelsin juice er den med 9 kills, bare så I ved det. Fordømt! Jeg vil så gerne have en gris at ride på. Nej jo, hvis I ikke ved, hvad det betyder at få en gris at ride på, det er fordi, at her er mine point. Og her kan man købe forskellige ting for mine point. Og jeg har ikke engang råd til noget her. Så ja, nu går jeg i gang igen. Bum, ja. Sådan. Hop. Nej! Hvis jeg ikke kan stå i vejen, så vil jeg have klaret det. Nej. Så nu står han sgu ikke i vejen.
hold op med det der. Nej. Men ja, denne server er faktisk okay. Der kommer til at være nogle videoer herindefra. Hvad min singleplayer i hvert fald. Ja, men jeg vil gerne spørge jer. Kan I lide mine videoer? Hvis I kan, så smid den et like. Hvis I ikke kan, smid den også et like. Jeg ikke behøver det. Men det vil virkelig gøre mig glad, hvis I smed den her video et like. Nej, jeg tror lige, det var en, jeg kendte. Det var så lidt så langt fra. Bum! Go! Så ja, nu prøver jeg bare på det her. Prøver 3, 2, 1, 7. For helvede også. Ha. Nej, jeg skal lige se sådan. Okay. Hej. Nej. Ha. Focus. That's hot. Nej, hvis hun ikke havde bevæget sig, så ville hun være død. Piggy. Wow. Wow. Prøv at se, det her 12 kills. Men jeg blev bagnaget fra hver side. Voldtid. Nej, det var jo den perfekte plan. Nej, din lille lort. Det så helt enkelt det. Nej, han vandt. Nej, han er så pro til det der. Dammit. Så tager jeg den igen, Det er det tredje runde af dagen. Ja, det tror jeg vil se. Er det ikke det? Jo, det er vist tredje runde. Så jeg tænker, at det er en afsluttende runde. Og den vinder jeg sgu. Jeg ved ikke, det her. Det lover jeg ikke. Men jeg håber på, at jeg vinder. Og det gør sgu skole med. Der er nogen, der går ud. Hvis vi står sammen i pagten, vi intet kunne sælge os sammen. Vi er ingenting, som slår finder hende. Men hvis vi står sammen i pagten, vi intet kunne skille os ad. Sur. Wow. Nej, det skulle ikke være wow'eren.
ikke kunne skille os. Au. Det er banen, der er god til. Det var den bane, jeg vandt i sidst. Her. Nej, jeg blev bagnokket fra hver side. Men hvis vi så sammen i koalabjørnen, vil ikke kunne skille os alle. For nu er der en koalabjørn på vej til dig, og han er som snor, snæft, nuk og kvej. Men hvis vi ikke står sammen i ikke pagten, vil intet ikke kunne stille os ad. Natten er vi ingenting, som snæft, nuk, der venter i en biler. Men hvis de står sammen i bakken, shit, har jeg kun fået et kød. De skal jeg se at lave om på. Intet kunne skille os ad, er vi ingenting, så snart snæfne, der en hviler helt. Men hvis vi står sammen i kraften, intet, ouch, kunne skille os det. Er vi ingenting, som små snæfne, der venter i sin hviler. Men hvis vi står sammen i kinderægget, vil intet kunne skille os. Kinderæg, som står så kinderæg i en kinderven. Men hvis vi kinderæg sammen, hvis vi kunne kinderægge alle vores smerter væk fra hinanden, så vil jeg kinder dem alle sammen væk fra mine hjerter. Men hvis vi står sammen i brun pære, vil det kunne brune os ad. Pokkers. Nå, men det her, jeg skal runde episoden af. Farvel. Smid en like, hvis I lide videoen. Hvis I ikke kunne, så smid et dislike. Ellers håber jeg bare, I må også gerne lade være. Men ellers håber jeg bare på, at vi ses i næste episode. Bye.